Gilda, are you decent? Me? Sure, I'm decent. Play it once then. For all time's sake. Fasten your seatbelts. It's going to be a bumpy night. Good night, sugar! Good night, honey. All right, Mr. DeMille, I'm ready for my close-up. I'm going to live through this when it's all over. I'll never be hungry again. I never loved you, Walter, but you or anybody. I often wish you weren't such a stinker. No. This is not the girl I thought I was. Well, I don't know what that makes me. Swiss cheese, I guess. Hej og velkommen til Filmdiva. I anledning af premiere på 10 Cloverfield Lane, den noget uventede science fiction spin-off, eller er det en toer, til megasuccesen Cloverfield fra 2008, har vi ryddet forsiden og inviteret Danmarks måske mest belæste science fiction-nørd, forskeren Mathias Klasen, i studiet. 10 Cloverfield Lane er en genrefilm. Måske en lidt anderledes en af slagsen, men det er en genrefilm. Og her på Filmdiva vil vi gerne, som en lille flabet indskudt bemærkning, benytte den her opståede lejlighed til at lufte en frustration. Vi lever i et fantastisk filmland. Men måske også et filmland med en angst og frygt for det gængse og normale, medmindre det selvfølgelig hedder Far til Fire, og Alle for En, To og Nu også Tre. Vi har en stærk kunstnerisk profil, og ikke kun på film, men inden for alle kunstarter, og vi besidder nogle fantastiske kreative sjæle i vores lille kongerige. Men vi er bange for den klassiske almindelige form. Genrefilm er en sjældenhed i Danmark. Og når det endelig lykkes at skabe en genrefilm, forhindrer systemet en udbredelse til alle os danskere. I filmmagasinet Ego kunne man den 16. marts under overskriften Dansk zombiefilm dømt til at floppe, læse, at den nye danske zombiefilm Sorgenfri kun kommer til at spille i 5 danske biografer. Kunstfilm, platte familiekomedier og socialrealisme er alt sammen lækkert. Men hvorfor frygter vi den klassiske mainstream genrefilm? Nok om det. Inden der går små grønne mænd i den, skal vi anmelde en film i en helt anden og noget mere jordnær boldgade. Todd Haynes' Carol er et romantisk drama om den unge Therese. Velkommen til Filmdiva. Lad det være sagt med det samme. Carol er en film, som kan noget, vi ikke har set i lang tid fra denne genre. Det er en film, som overrasker, er æstetisk interessant og med skuespil i særklasse. Man kunne se filmen og nyde den udelukkende på grund af skuespillet. Cate Blanchett og Rooney Mara spiller autentisk, både individuelt og også i samspillet. Filmen leverer sjældne dybe, fuldendte karaktertegninger af 2 kvinder. Vi kommer nærmest til at tænke på Ridley Scotts mesterværk Thelma & Louise fra 1991, for skuespillet er tilbageholdende og underspillet på den her bedst tænkelige måde. Det er aldrig overdrevet eller for voldsomt, til den langsommelighed og skrøbelighed hele filmen er rundet af. How many times have you been in love? You're always the most beautiful woman in the room. Therese Balivant. Carol. I Carol opbygges der en æstetik inden for værkets rammer, som afspejles i både kameraføring, vinkling, framing og scenografi. Scenografien er gennemført og detaljeret, altså vi er i den her tidslomme, som forstærkes yderligere af et billedsprog, som er æstetisk, og som undgår at være prangende og for teknisk. Det komplementerer filmens og karakterernes stemning. Kamerasproget er decideret sprog, som formidler filmen, som et blik, der indimellem er sløret, andre gange skarpt, undersøgende og udforskende. Det er sårbart og smukt, ligesom karaktererne. I tråd med sårbarheden er Carter Burwells musik med til at anslå og opretholde filmens tempo, som er roligt, og som også fungerer som en fremadskridende medspiller. Lydsiden er ikke dominerende, men understøttende. Hører man efter, er der desuden nogle ret interessante konstruktioner af lyden af stilhed, som vi her på redaktionen aldrig har oplevet før. Her på Filmdiva tager vi hatten af for Todd Haynes og hans manuskriptforfatter Phyllis Nye. Filmen er utrolig helstøbt. Der er intet, der falder udenfor eller igennem. Den filmiske oplevelse er altomfattende og opslugende. Carol tager den tid, den tager. Intet forceres og intet hastes igennem, som I for eksempel var vidne til med The Danish Girl. Den er noget så sjældent som en amerikansk realistisk kærlighedshistorie. Et originalt drama, som tager et solidt udgangspunkt i virkeligheden, originalt skildret og formidlet på absolut bedste vis. Med sit langsomme tempo og sin dæmpende patos tør filmen sætte en dagsorden over there. Det er forfriskende, at den får lov til at tage den tid, den tager,
og at karakteropbygningen både er langsom og overbevisende. Carol er på mange måder en nøgen skildring, som aldrig bliver vulgær eller overfladisk. Skuespil, æstetik, kameraføring, billedkomposition, tema, handlingsopbygning, musik, instruktion. Det er så komplet en oplevelse, at filmens tone og stemning bliver ved en, længe efter at man har forladt biografen. Carol er en mesterværk, og det belønnes med 6 stjerner. Vores hovedkarakter, den unge kvinde Michelle, havner i en alvorlig trafikulykke. Da hun vågner, er hun linket fast og låst inde i en kælder. Howard, hendes redningsmand, har bygget sin egen fæstning under jorden. For op på overfladen hersker rumvæsnerne. Det siger Howard i hvert fald. Ud af den blå luft annoncerede J.J. Abrams for en måned siden denne opfølger. Og lige så mystisk som filmens annoncering må sige sig have været, lige så mystisk er filmens grundidé. For hvad er egentlig sandheden? Og hvad er egentlig det onde? Invasionsfilmen, med sin storhedstid i 50'erne, har altid handlet lige så meget om frygten for det menneskelige sind, frygten for atomkrig, Sovjets kommende borgerkrig, som om små grønne mænd. Children behave, that's what they say when we're together, and watch how you play, they don't understand, and so hvad der gør 10 Cloverfield Lane til noget særligt, er de relationer, den beskriver. Michelle er fanget i en bunker med Howard og unge Emmett. Den paranoide Howard har gennem mange år bygget en bunker i tilfælde af jordens undergang, og da invasionen starter, søger han ly i sit eget skjul. Filmen har sine døde punkter, men den bygger samtidig et psykologisk spil op, som senere eksploderer og efterlader os med hjertet i halsen, mens man prøver sådan at følge med. Hovedpersonerne derimod er interessante hele vejen igennem. Specielt brillerer den perfekt castede John Goodman. Og lad det bare være sagt, det er i karakterforholdene, at filmens største styrker findes. 10 Cloverfield Lane er en spændende film, der klogt leger med sit ophav, bruger det filmiske univers, som Cloverfield skabte, og alligevel skaber det en helt anden form for science fiction-film. De to film har ikke meget med hinanden at gøre. Men så alligevel. Forskellen ligger i 10 Cloverfield Lanes meget stærke karakterskildringer, som giver os lov til at grave os helt ind i det menneskelige sind. Lighederne til gengæld ligger i det interessante genregreb, som må siges at være et kendetegn for instruktøren og på Cloverfield-filmene produceren J.J. Abrams. Der skal ikke siges meget mere om den her film, for jo mindre man ved, jo bedre en oplevelse er den. Betyder det så, at den er godt skruet sammen? Ja. Debutanten Dan Trachtenberg har kun haft et budget på $5 millioner til det her lille menneskelige drama. Et møde mellem mennesker, som skal forholde sig til en verden, som vi i 2008 så gå op i flammer og kæmpe eksplosioner. 10 Cloverfield Lane behandler den menneskelige historie i tragedien. Det er som om man har spurgt, hey, nu har vi set New York gå under. Kan vi vide, hvad alle de her skrigende mennesker har tænkt, følt og oplevet? Det her er science fiction kogt ned til et interessant og finurligt kammerspil, som lige så godt kunne have fundet sted på det lokale teater. Og alligevel sidder vi ganske utrygt i biografsæderne. Filmen er nok ikke så stor kunst, men den er angstvækkende og ganske overraskende hele vejen igennem. Velspillende skuespillere, mod til at bringe et stort actionfyldt univers ned i en meget mindre menneskelig skala, og ikke mindst en solid og underholdende historie, giver 10 Cloverfield Lane 5 stjerner. Vi kommer nok til at have noget mere is, nogle flere glas og noget mere vodka. I dag har vi fået Mathias Klasen ind i studiet, som er horrorforsker ved Aarhus Universitet. Og det er jeg super glad for, fordi at vi skal nemlig snakke om noget så spændende som horrorfilm og gyserfilm. Og hvorfor det egentlig er, at vi har lyst til som mennesker at se horrorfilm. Og Mathias, jeg sidder lidt og brænder ind med et spørgsmål, fordi personligt der ser jeg jo ikke sådan, der har jeg virkelig ikke lyst til at se horrorfilm. Mm-hmm. Jeg bliver faktisk direkte bange for dem. Hvad er det, der helt fra starten gjorde, at du fik lyst til at forske det her? Jamen det var nok personlig interesse og undren. Netop fordi genren opbyder de her paradokser. Altså hvorfor vil man frivilligt udsætte sig for en film, der har som sin primære hensigt at få publikum til at føle sig skidt tilpas? Det er jo det, der karakteriserer den gode horrorfilm. Det er, at man bliver skidt tilpas, man bliver bange, man bliver ængstelig, man føler væmmelse. Alle de her negative følelser, som er ubehagelige at føle. Det er det, der karakteriserer den gode horrorfilm. Så hvorfor opsøger man det alligevel?
Og det var den undren, der satte gang i mit eget forskningsprojekt. At prøve at forstå, hvad det er, der gør, at det virker. Og hvad det er, der gør, at folk opsøger det. Mm, fordi du kan jo selv personligt rigtig godt lide at se horrorfilm. Ja, både og. Altså. Ja, både og. Ja, det er jo ambivalent. Jamen, det er det. Det er det. Hvis det er godt, så gør det nas. Og når det gør nas, så er det godt. Og jeg er præcis lige så modtagelig som alle andre. Altså, man bliver ikke særlig hærdet. Det er sådan en gængs misforståelse, at hvis man ser mange horrorfilm, så bliver man bedre til at håndtere dem. Mm. Det er der ikke noget, der tyder på. Det kan være, at man bliver bedre til at ligesom forudsige en klipperytme, eller man kan sige, okay, om T-minus 38 sekunder kommer der et jumpscare. Jeg må hellere gøre mig klar. Det er lige meget. Man hopper alligevel i sædet. Så altså, det har været den der fascination, der har drevet værket lige fra start. Ja. Og hvordan er det, når du ser gyserfilm? Ser du det selv? Sådan helt i mørk kælder og sidder med mørke omkring dig? Eller hvordan, Nej, det gør jeg ikke. Nej, det gør jeg ikke. Jeg vil ikke se de film alene. Det kan jeg simpelthen ikke håndtere. Altså, der er så meget, mit centrale nervesystem er bygget til at holde til. Og at se en horrorfilm alene er ikke en af de ting. Så typisk så beder jeg min kone om at se dem sammen med mig, eller jeg for nylig tog jeg min søn med i biografen, og det var selvfølgelig også synd for ham. Men det er jo sådan med os mennesker, at vi er indrettet til at være ekstra ængstlige, når vi er alene og når det er mørkt. Det er sådan to kontekstting, der gør, at vi er ekstra bange. Mm. Så hvis jeg er alene hjemme, og det er mørkt udenfor, så er en horrorfilm det sidste, jeg kunne finde på at sætte på. Ja, nu nævnte du det der med, at du tog din søn med i biografen. Mm. Men hvorfor er det, at børn er den værdige, der sind, der gør, at de ikke kan tåle de her? Altså, børn er ikke ret gode til at skelne fantasi fra virkelighed. Eller måske er de i virkeligheden helt vildt gode til at ikke skelne fantasi fra virkelighed. Men i hvert fald, så skal man ikke udsætte ungerne på gul stue for motorsavsmassakren, fordi de ved ikke, at Leatherface ikke findes i den virkelige verden. Det bløder ligesom ud fra deres forestillingsevne, altså ud i resten af organismen, så man kan risikere at traumatisere dem dybt. Og der er jo fra mediepsykologisk forskning masser af research, der peger på, at langt de fleste mennesker går rundt med sådan middelsvære traumer, der er opstået, fordi de har set en horrorfilm, de ikke burde have set. Hvorfor har man så lyst til at se sådan en horrorfilm, hvis man netop får de her traumer? Altså børn har jo ikke typisk lyst til at se skrækfilm. Mm. De kan godt lide aktiviteter, som tillader dem at flirte med det farlige, men i en sikker kontekst. Og det kan man jo kigge på børns legeaktivitet for eksempel. Alle normalt udviklede børn elsker at lege fangeleg og gemmeleg og tittebøge og så videre, som er sådan en slags horror-lege, hvor de mærker rædslens rislen ned ad ryggen, når man løber efter dem og siger som et monster. Men hvad med voksne? Hvorfor har de lyst til at se det her? Igen tror jeg, at den primære drivkraft, der får mange af os til at opsøge skrækfilm og horrorlitteratur og gys og computerspil og så videre. Mm. Det er simpelthen et irreducibelt, et grundlæggende behov for at se mørket i øjnene, altså at få erfaring med vores egen respons på det frygtelige, og opleve, hvordan det føles at være virkelig, virkelig bange, velvidende, at man godt kan håndtere det. Er det så, nu siger du det her med dine menneskelige behov, men det er vel forskellige typer, der ser gyserfilm eller horrorfilm. Mm. Hvad tænker du? Altså, nu er jeg ser dem ikke, og der er dig, som måske elsker det, og så nogle andre, der gør. Hvad, er der forskellige typer, der ser sådan nogle horrorfilm? I en vis udstrækning er der. Altså, mange har nok sådan en fornemmelse af, at det typisk er unge mænd. Utilpassede unge mænd med følelsesmæssige problemer, der udgør genrens kernepublikum. Det viser sig ikke at holde stik. Altså, det er nogenlunde ligeligt fordelt blandt kønnene, hvem der ser de her film. Det er typisk de lidt yngre. Hvad med i forhold til type, altså personlighed? Ja. Det tyder på, og igen ved vi ikke nok endnu til at kunne sige noget virkelig sådan forskningsmæssigt solidt, men det tyder på, at dem, der ser frivilligt horrorfilm, det er folk, som ikke er helt vildt ængstlige, og det er folk, som ikke er helt vildt frygtløse. Så alle mennesker kan placeres på sådan en normalt fordelt kurve i forhold til, hvor voldsomt de reagerer på negative stimuli, det vil sige, hvor bange de bliver, hvis der gemmer sig en fugleæderkop i banankassen i Netto for eksempel. Det er sådan en af mine egen personlige skrækscenarier, så jeg står altid sådan, når jeg skal vælge bananer. Ja. Men hvor stærkt reagerer man på det her? Og det afhænger af, hvor ængstelig man er per natur. Så dem, der er meget ængstelige, og dem, der er meget lidt ængstelige, udgør ikke genrens kernepublikum. Og det er jo så sådan nogle typer, der måske ikke går ind og ser en film som 10 Cloverfield Lane. Ja. Hvad er det, der kendetegner den film i forhold til andre horrorfilm?
altså, den har jo alt det, som den virkelig gode horrorfilm skal have. Så man hopper i sædet, man bliver bange, man bliver ligesom flået væk fra sin hverdag og taget ind i et andet fiktivt univers, som er mere spændende og mere dramatisk end den typiske hverdag. I hvert fald, hvis man er universitetsforsker og har en kæmpe stak opgaver, der skal rettes. Men den har også noget indsigt. Altså, den byder på indsigt i sådan de mere dystre krinkelkroge i menneskesindet. Så det er noget menneskesind, der går ind og gør den interessant? Sådan måske noget psykologi? Eller? Ja, der er noget psykologisk indsigt. Og det er meget svært at sige mere end det, uden at spoile filmen. Ja. Det skal vi jo ikke komme til. Nej, men man bliver klogere på, hvad der gemmer sig af monstre inde i kraniet på folk. Og det synes jeg karakteriserer de rigtig gode skrækfilm. Ja, og 10 Copperfield Lane... Det siges jo, det er jo en informationsfilm, og vi ved jo ikke helt, hvad det er, der egentlig sker, om der er rumvæsen, om der ikke er, osv. Mm. Men jeg er faktisk lidt interesseret i at høre om den her historie med invasionsfilm og rumvæsener og monstre. Mm. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad der sådan er sket gennem tiden? Altså, vi kan jo starte med at konstatere, at der er et eller andet ved monstre, som drager folks opmærksomhed, på trods af, at de ikke findes i den virkelige verden. Så sådan noget som rumvæsener og vampyrer og varulve osv., det er noget, der ikke eksisterer, men som spiller en stor rolle i vores fantasiverdener. Der, hvor jeg synes, de er rigtig interessante, det er, når de bliver katalysatorer for mere sådan menneskelige dramaer. Altså, et rumvæsen i sig selv er jo relativt åndssvagt, synes jeg. Altså, i en film bliver rumvæsenet kun interessant derved, at det giver anledning til en skildring af nogle karakterers interaktion eller deres psykologi, for eksempel. Altså, hvem fanden gider at lære om et rumvæsen? Det er jo ikke derfor, vi ser de der film. Altså, et andet eksempel kunne være The Mist, en film fra 2007, som er baseret på en Stephen King-novelle fra slutningen af 70'erne, som handler om sådan en tog, der ruller ned over en by i New England, og så er der en gruppe mennesker, der forskanser sig i et supermarked. Og det viser sig, at togen er fuld af sådan nogle rumvæsener, eller et eller andet monsteragtigt. Men det, som er det virkelige drama, det, som er det virkelig interessante, det er, hvordan de der mennesker inde i supermarkedet begynder at strides med hinanden og slå hinanden ihjel og smide hinanden ud i togen. Og... På grund af den her innovation, yes, her. Ja. Ja. Så er det, hvad kan man sige, som overordnet tema eller interesse omkring det her innovation? Hvad er det, der ligger til grund for, at man laver de her? Altså, jeg tror, der ligger, igen er vi nødt til ligesom at folde spørgsmålet tilbage i den menneskelige psyke og sige, hvorfor er vi konstrueret til at finde denne her type film interessante? Og der er jo noget ved de farlige, unaturlige væsner, som drager vores opmærksomhed, altså rumvæsner eller mere terrestriske monstre. Jeg tror også, der er noget grundlæggende ved undergangsfilm, altså film, som skildrer verdens undergang, som er sådan en slags worst case scenario, som igen tiltaler en måde, vores sind er konstrueret på. Altså, vi mennesker kan godt lide hele tiden at... Det er meget sjældent i virkeligheden, vi er i nuet. Altså hele tiden så flintrer vores tanker. Jeg tænker måske lidt fremad, at det kunne ske, at der kommer rundvæsener. Eller hvad tænker du? I hvert fald et eller andet, der ødelægger det for os. Altså, der er jo masser af film og tv-serier, som skildrer verdens undergang og skildrer personers forsøg på at finde mening i en verden, hvor de strukturer, der normalt opbevæger mening, de er forsvundet. Og det kunne være The Walking Dead for eksempel, hvor samfundet er fuldstændig brudt sammen. Hvad er så meningen med det hele? Men det er det vel også, skal vi ikke spoil for meget i forhold til 10 Cloverfield Lane, men er det ikke også en af grundene til, at den måske har opnået så stor popularitet, eller høj popularitet? Jo, men det tror jeg. Altså, der er et eller andet i selve det grundlæggende scenarie. Ja. Vi kan jo godt sige, uden at spoile, at det handler om verdens ende, om det så er sådan på det personlige plan, eller mere space alien-agtigt. At lige præcis der, så er der bare dominobrikker inde i hovedet, der begynder at falde verdens ende. Ung pige fanget i en bunker. Er den tykke mand helt vildt ond eller helt vildt god? Altså, så kan man godt mærke, okay, det her, det må jeg se. Mm. Og med dit ord, der tænker jeg, at vi skal føre videre til noget helt andet spændende, som vi vil høre lidt om nu. Danske piger i Margrethes klær. Ømme futter og alt det der. Og Mathias, du har så taget din yndlingsscene med til os. Mm. Og jeg er faktisk super spændt på at høre, hvad det er, du vil vise os. Det var helt vildt svært, jo. Men det jeg har valgt, det er den første scene fra John Carpenters klassiske slasherfilm Halloween fra 1978. Okay. Spændende. Men ved du hvad, skal vi ikke bare se den, og så snakke lidt om det efterfølgende? Jo. Hvad der gør den så interessant? Det gør vi. Fedt. Are you sure?
are alone, aren't we? Michael's around someplace. Take off that thing. Let's go upstairs. Okay. Michael? Hold da op, en afslutning. Og skræmmende. hvad er det, der gør det her klip så specielt og interessant, siden det er din yndlingsscene? Men der er mange grunde til det. Altså, hele filmen synes jeg er helt vildt god, fordi den er så primitivt lavet og dog så effektivt, og den var utrolig indflydelsesrig og sat gang i sådan en hel bølge af slasherfilm. Men den er jo lavet med sådan et langt skud. Der er snydt en lille smule, så der er faktisk to klip i, men blandt andet, hvor han tager masken op der. Og der er også nogle elementer, der er rimelig fjollet. Altså, den fart, hvor med storesøsteren og hendes kæreste får afsluttet, hvad vi må formode af et samleje, er jo helt, helt vild. Jeg tror, de har 17 sekunder eller sådan noget, men fred være med det. Men den, altså, nogle af de her innovative, sådan stilistiske ting, der gøres og bruges, den måde, han bruger lys på, belysning, og den musik, som Carpenter jo også selv har lavet, til at underbygge stemningen af, at nu skal der ske et eller andet slemt. Og det chokerende i, at det er en 6-årig dreng, der har myrdet. Det ved ja, vi jo. Det, var, altså, det finder ja. Vi først ud af til sidst, ikke? Fordi der bruges den der optiske førstepersons perspektiv. Så vi ser det, Michael ser. Ikke fordi vi skal identificere med ham, som nogle kritikere har hævdet, men simpelthen for at gemme overraskelsen til allersidst. Så det, der gør, du synes, den er interessant, det er simpelthen de her filmiske virkemidler, som han bruger, John Carpenter. Ja, det tror jeg, fordi den er så filmisk. Altså, det er jo en filmisk måde at fortælle en historie på. Der er stort set ikke noget dialog. Der er ikke, altså, det er simpelthen at vise os på en meget elegant måde, det der sker. Ja, og det er jo en klassiker fra 1978. Det er det. Nu bliver jeg simpelthen nødt til at spørge, fordi jeg har hørt, der er rygter, der siger, at du har snakket med John Carpenter, som er instruktør for Halloween. Mm-hmm. Er der hold i dem, eller... Jo, men det er fordi, jeg arbejder på en bog, som omhandler horrorgenren, ny amerikansk horror i evolutionær belysning. Og der er et kapitel om Halloween. Og så vil jeg gerne spørge Carpenter selv lidt til noget af den sådan akademiske kritik, der har været af filmen, og hvorvidt den er sådan moralsk konservativ, og er det de seksuelt aktive, der straffes af sådan en eller anden moralsk væsen? Eller? Fordi at storsøsteren hun bliver dræbt? Eller hvordan... Jamen det er fordi, det er sådan et træk i hvert fald nogen slasherfilm, at dem, der dør, det er dem, der har sex og ryger hash og drikker alkohol osv. Og så er der nogen, der har ment, at det er simpelthen fordi, de her film er så konservative, at de er konstrueret for at vise et teenage-publikum, hvad der sker, hvis man har sex før ægteskabet. Men det er noget fis. Altså jeg tror ikke, den struktur er at finde i mange af de film. Og du har snakket med John Carpenter? Ja, så snakkede jeg med ham i går. Ja, jeg fik et telefoninterview med ham. Hold da op. Og var lidt bekymret for det, fordi at, jeg havde fundet nogle nyere interviews for at se, hvordan han ligesom var nu om stunder. Ikke? Han er jo 2.000 år gammel, han er sygt gammel. og så fandt jeg et interview fra december, hvor han var herresur og bare svinede den her interviewer til sådan en ung filmnørd. Og syntes, det var nogle virkelig dumme spørgsmål. Og han gad i hvert fald ikke snakke om sin gamle film, slet ikke Halloween. Og han gad ikke at være sådan noget intellektualiserende noget. Og sådan noget. Så jeg tænkte bare, okay. Oddsene er virkelig dårlige fra udgangspunktet her. Men heldigvis viste sig, og det var okay. Han var enormt imødekommende og ville gerne svare på mine spørgsmål. Det var da helt vildt fedt. Mm. Ja, han er sådan et idol. Altså, det er nogle af hans film, der er fattet interesse for genren der i midten af 90'erne. Der var det blandt andet The Mouth of Madness, som er sådan en lidt ukendt Carpenter-film med Lovecraftianske elementer, som... Men hvor fedt, at du fik lov at snakke med ham. Mm. Ja, og I kunne snakke om det med din bog. Ja. Ja, med om sex, som det er dem, der dyrker sex og bliver hast. Det er dem, der bliver dræbt i gyserfilm. Og det mente han ikke. Altså, han sagde, at jeg skulle bare have nogle livagtige karakterer. Og når man skildrer teenager, så må man skildre teenager i deres naturlige habitat. Og det der udgør teenagers naturlige habitat, det er alkohol og hash og seksuel adfærd. Ja, okay. Så han mente simpelthen bare, det var bare en realistisk måde at skildre unge mennesker på. Og det, der sker i hans film, det er, der er nogen, der har utroligt travlt med at have sex, og de opdager ikke, at der står en eller anden
tosse i en maske med en kniv og holde øje med dem. Så er der en ung pige, der ikke har så travlt med at have sex, og hun får faktisk øje på Michael Myers, der kommer fra nok med... Så det handler også om at være opmærksom på det farlige i omgivelserne. Ikke? Mm. Hvis man er travlt med at give den gas på sofaen, så får man måske ikke øje på psykomorderen. Det kan jo være. Mm. Spændende. Jeg vil gøre meget for dig, men ligefrem gifte mig med dig, for at du kan få lov til at beholde din skaldede unge. Det gør jeg ikke. Min skaldede unge? Og jeg er så rødhåret, jeg er ligeglad. Og Mathias, du har taget et filmminde med til os. Mm-hmm. Hvad har du taget med? Jeg har medbragt en dåse Prima Chili Beans. Okay. Spændende. Som er en genstand, som jeg associerer med en film, der har stor betydning for mig. Forhistorien er den, at tilbage i 90'erne, da jeg var en ung mand, der havde jeg en ven, som jeg altid så film sammen med. Og hans mor lavede chili con carne til os. Og en efterårsdag i 1996, der så vi The Stand, som er sådan en tv-miniserie, baseret på en Stephen King-roman, og spiste chili con carne til. Og den tv-serie var sådan første gang, at den store, dystre skrækfugl virkelig åbnede sine vinger for mig, og jeg kunne se noget i genren. Altså jeg havde ikke brudt mig om horrorfilm og gyserlitteratur før da, men her der var bare et eller andet, der fuldstændig betog mig og viste, at det her, det skal jeg dyrke. Og så synes jeg også, det er sjovt, fordi der er jo sådan en eller anden underlig parallel mellem chili, som er en substans, der jo gør nas, og horror, som er en substans, der gør nas. Men begge substanser er ufarlige for organismen. Så både chili-spisning og horrorfilm-sening rejser sådan set de samme paradokser, nemlig hvorfor gør vi det, når det nu gør nas? Spændende. Mm-hmm. Så hvad med i dag? Spiser du så, hver gang du spiser chili con carne, kommer du så til at tænke på horrorfilm? Det gør jeg. Den står faktisk og bobler hjemme på komfuret. Gør den det? Ja, jeg har dyrket sådan nogle Carolina Reaper, som er virkelig slemme. Så det er fordi min gode ven, som jeg så The Stand sammen med der tilbage i 90'erne, han kommer og besøger. Og så skal vi se American Horror Story, som vi har været i gang med i 3 år. Fordi jeg ser den kun sammen med ham, og det er ikke så tit, vi ser hinanden. Og vi skal spise chili. Og vi skal græde, og vi skal svede, og vi skal have det rigtig skidt. Både mens vi spiser, og mens vi ser American Horror Story. Vil det være simpelthen en rigtig god chili con carne, der kommer der til? Hvis du tror, at Kalle har knald i låget, og synes, han griner en smule fjol, så er han nok ikke så blød endda, for han ved sgu godt, hvad han griner af. Nu er vi nået til vejs ende, og ugens top 10 i biografen er på nummer 1, Flaskepost fra P, en dansk film. Og på anden pladsen har jeg faktisk Carol, som filmdiva lige har anmeldt. Og på tredje pladsen Deadpool. Og når jeg lige kigger ned over den liste her, så synes jeg ikke rigtig, jeg kan se nogen horrorfilm, Mathias. Nej, det kan jeg heller ikke. Hvad tænker du om det? Jamen, det er jo en skændsel. Det er jo ikke godt, jo. Altså, hvis vi ikke lader os drage af det cinematiske mørke, så vil vi blive spist af zombierne alle sammen. Det er jo så måske et semantisk spørgsmål, et spørgsmål om definition. Fordi som forældre, så er de der Alvin og de frække jordhæren, det er rendyrket horror. Og kæft, jeg er træt af de elendige jordhæren. Og deres gasballonstemmer. Gasballonstemmer. Ja. Jamen, det er jo... Det er jo godt, så det skal dine børn ikke ind og se i hvert fald. Jo, det skal de helt sikkert, men jeg skal bare ikke med. Nej, ved du hvad? Og med det vil jeg... Jeg har lige en sidste bemærkning, og det er, at The Revenant er stadig på nummer 5, på 5. plads. Og Spotlight, som jo fik en Oscar-nominering, er på 7. plads og rykket op. Og nu er det tid til at gætte en scene. Så husk at gå ind på Facebook og skrive i kommentarfeltet, hvilken film vi har lavet til dig. Og du kan vinde 2 gin og tonic, så skynd dig. Mathias, tusind tak, fordi du var med her i studiet. Det var super spændende at snakke. Horrorfilm sammen med dig. Tak. Jeg håber, du vil være med en anden gang. Absolut. Det ville være fedt at høre om chili con carne og alverdens ting. Tak for det.